Hej, jeg hedder Jesper. Jeg arbejder for lavpriskøkken.dk. I dag vil jeg fortælle lidt om det her vinskab fra italienske smæk. Modellen den hedder SCV-115. Det er, som man kan se her, et skab med stålfront og det her klassiske greb fra smæk. Det har sorte sider, og så er det omkring 185 cm højt. Det rummer 198 flasker, så der er rigtig, rigtig god plads herinde. Glasset i fronten det er sådan noget UV-glas, som gør, at der ikke kommer nogen solstråler eller noget ind og påvirker vinen herinde. Så vi prøver at åbne en gang. Så vi ser her, at der er 6 hylder ned igennem her i træ, og de kan tages ud og flyttes rundt, som man ønsker det her. Oppe i toppen har vi LED-lys, som kaster rigtig godt lys ned igennem skabet herinde. Der er et kulfilter herinde i bagvæggen, som simpelthen renser al den luft, der er inde i skabet, så man hele tiden har den rette luft og luftfugtighed herinde, så lugt og alt muligt udefra påvirker ikke vinen herinde. Af samme årsag så er der også lavet en vibrationsfri kompressor, som man får at give de bedste vilkår for vinen herinde. Så vil sige, at der er ikke nogen rystelser eller noget som helst i skabet, så det er super, super effektivt. Ja, alt i alt et rigtig, rigtig lækkert skab, og som sagt, altså med plads til 198 flasker, så der er rigtig god plads herinde i. Skulle du have nogle spørgsmål til det eller nogle af vores andre produkter, så er du velkommen til at kontakte mig eller en af mine kollegaer på mail eller telefon.